Og igen, det Magic Invictus, der lige vil vise jer, hvordan man laver det her cups and balls. Men først vil jeg lige vise jer tricket, og så vise jer, hvordan man gør det. Du starter med at lægge en agurk mellem kavlen, så lige sådan her. Det er jo i brugsklikkeren her. Så hopper den her ned. Så dealer vi dem lige ud igen. Og lægger vi en agurk med ovenpå. Så hopper den også derned. Dealer dem sgu lige ud en gang til. Ovenpå. Så hopper de der. Okay. Her er setupen. Du skal faktisk ikke bruge 3, men 4. Så er der at placere en under den midterste kop. Så lægger du en ovenover hver kop. Sådan der. Okay, så det du gør, er at du starter med at lægge en agurk der. De ved jo ikke, der er en dernede, så du lægger en der. Så siger du, nu hopper den sgu dernede. Så nu vender den op af her, så nu siger du, så ligger der en der. Men det skal de ikke se, så går du bare sådan her. I tider lægger man sgu bare ud igen. Lægger du en mere, så nu ligger der allerede 2 dernede. Altså, så ligger der 2. Dealer dem ud igen, og så ligger der stadigvæk en agurk dernede, så nu ligger der faktisk 3 agurker dernede. Og så når du spreder dem ud, så gør du bare lige sådan her. Ja, det var ikke lige så godt, men nå. Det er sådan, man laver cups and balls. See you next time.